Hello. Hi. Ang ganda chukot eh. Hello. Good day. Hi. Hello. Kisa mo. Itu yung Ayun gila si ako ta. ako gano'n no. Syuk ka na. Ayun. Lahat ka siyo. Inoktu tassallugu uisseerpakka.
Så jeg må til sig. Hold. Kære Leila og Brian, finder jeg mig siden første opgang jeres danske navne. Selvfølgelig skulle I giftes i Tornbjerg Kirke, som jeg kom til at sige til, at familien har. Kirken her ligner jo næsten det her. Kærligheden er min. Den er ikke en stund. Den praler ikke. Husker ikke det onde. Den bestemmer ikke over andre. Jeg kan ikke takke nok for Brian, Fibustar. Kærlighed er at tage ansvar, fik en af jer sagt. At respektere hinanden. I kunne næsten have fortsat Paulus' ord. Det er at skabe tryghed, fik I sagt. Det er ikke at være tvivl om den andens hensigt. Så spørger jeg dig, Brian Akamus, Edvard Andersen. Vil du have Anatak Leila Akisov Hansen, som hos der står til din ægtehustru? Vil du elske og ære og leve med hende, både i medgang og modgang, i hver lykke eller en mængde med tilskibet jer, som en ægtemand bør leve med sin ægtehustru, indtil døden skiller jer af. Ligeså spørger jeg dig, Anatak Leila Akisov Hansen, vil du have Brian Akalu Edvard Andersen, som hos der står til din ægtemand? Vil du elske og ære, leve med ham, både i medgang og modgang, i hver lykke, ud eller mægtige tilskib jer, som en ægte hustru, bør leve med sin ægtemand, indtil døden skiller jer af. Så giv da hinanden hånd herpå. Almægtige Gud, som skabte mand og kvinde til at leve sammen i ægteskab og velsignelse. Vi beder dig, velsign denne brud og brudgom. Lad dem altid leve af din nåde og i indbyrdes kærlighed.
sa kachigit waktu Alias yukuma Alias yukui Nugitok sa kachigit waktu Makyubugos Elfif Nuda Asa kachigit Chat no. Kaming kunatan. Na inoktok tuwit. Ay Ate kenay. Chưa nhớ ra lọc vậy. No, kalau itu mata anak kamu fikir semua. Mata sak. Lega nak kacau yang mat. Tutu semak toyo kamasuk. Lesam dia itu. Okasionan. Nawa pernah tuannya. Pakai cekanya. Hah? Pakai cekanya. Tässä Ujasittu sitten me Santalina ja syy. Santalina sykin mikä tehty. Sattu kan. Angatsi masappa ngahin nila sa saukua. Kawa. Ne, takung itu. Hindi pa namin ako. Pakasap ko. Ha? Di pakasap. So, di pa kakto pa yun. Tawa, tässä voi asata störstua fompa. Tua forusaksiokset. Mä 5 minuuttia toppa. Kiisa minä saarin. Ei ole milläkin saa oissa, mitä äsken katsomaan. Käydään tunnassa. Mä en ole niitä piirinnässä. Tawa ka sapa. Naamit! Sino ka pala ang osso? Nanigising niya sa Tässä. Mä saatta. Mä totsin, mikä on 100 niin sitten. Se blir så här.
Billoriu suartikasinissinni siullerni appiinnalikula tinnikugаттаука аалаануалаарат кисяатигисарси маагаперпаартит тоққарсимамарси аамалу уидааппит сектиалуарерлу тас аалианаппус тааматиккусуллу аапасаанерлу ритилаасаарси эринерсортумуа агаллартингалу эринерсортернерисамма Short.
Agartakaasussa imaamarlimmata angalariunanginnaminga quyasutissani oqingaatiru aguamiktulisinissani uitara katerlerparatas agererpugifitsinu kingaaqarpatas Pinanaagisakisagagisaanilaagagisaqaaqarpu Riyaaniqilaqutagalassinunaaninlayukiartut Periartut Maaninayunerannequyana Uagalusoorni amilaquttakka Ataalamiga hands-on-iqqaamanaqa Ikiuttunullu tamassiquyanaruissua kaagiliortunut igasunu Nerriviliortut nipilersortulut quyana Quyanarutsua Seriartusuarissamua puulluarisi tasamunga Angertamu